Jeg vil gerne snakke lidt om induktionsbeviser, og jeg vil starte med, hvad de er, hvordan man udfører et, og hvorfor de virker. Så lad os se på det. I et induktionsbevis, der beviser du et prædikat, som ofte er en sætning, en matematisk sætning, og det beviser du for n, og n tilhører som udgangspunkt de naturlige tal. Og det er nogle gange måske, der er et par enkelte naturlige tal, der ikke er med, men det må man lige se, hvad der giver mening i forhold til prædikatet. Og hvordan udfører man så et? Jo, første skridt, eller trin, det er induktionsstarten. Og her, der gør man prædikatet til et udsagn, ved at vise, at det er sandt, når n er lige med 1. Andet skridt, det kaldes induktionsskridtet. Og det her logikken virkelig kommer ind i spil, fordi der viser du, at hvis prædikatet er sandt til n, så medfører det, at prædikatet er sandt til n plus 1. Og det er lidt vigtigt det her hvis. Vi kan lige prøve at skrive det op. Hvis Pn er sand, medfører det Pn plus 1 er sand. For det er altså ikke det, man viser direkte, det du viser med hele induktionsbeviset, men du viser bare den her medfører pil. Så, men lad os også lige se på, hvorfor de fungerer, og det gør de. Fordi, hvis vi kan tage sådan en metafor med dominobrikker her, så ser vi først, hvis vi nu kalder dem P1, P2, P3. Så først så kigger vi på den første dominobrik. Den viser vi, at den vælter, altså så at sige, at sætningen er sand, når n er lige med 1, ved i induktionsstarten. Så er det næste brik her. Og den viser vi vælter i induktionsskridtet, fordi vi har sagt, at hvis under antagelse af, at Pn er sand, og det har vi jo sagt, eller vist, at det er den, når n er lige med 1, så medfører det altså, at så er den også sand for det næste tal i rækken. Og det vil altså sige, at det medfører, at P2 vælter, og så P3. Og på den måde, så er det ligesom sådan en domino-række af klodser, der falder. Og det er så et komplet bevis for alle naturlige tal. Så er nogle eksempler. Første, rimelig simpelt for undervisningen. Lad os kigge på først induktionsstarten. Så ser vi på venstre side. Ret simpelt, det er bare 1. I sætningen højre side, der laver vi den beregning, hvor vi sætter 1 er lige, eller n er lige med 1 ned, og 1 der plus 1 over 2. Så ser vi det 2 over 2 lige med 1, og så kan vi altså konkludere, at venstre side er lige med højre side, og sætningen er altså sand ved n er lige med 1, og induktionsstarten er vist. Så går vi videre til induktionsskridtet, og nu har jeg lige skrevet op her, hvad det er præcis vi viser, ikke? Altså, det var det fra før, der skrev jeg det bare sådan her, ikke? Så jeg bare lige sat sætningen ind her. Det er altså den medfører pil her, vi viser. Vi antager, at det her, der står på venstre side, at sætningen er sand for n. Og så vil vi vise, at det medfører så som konsekvens, at så er sætningen også sand for n plus 1. Jeg håber, man kan se det hele. Ja, sådan der måske. Ja. Så vi skal altså på en eller anden måde omskrive det her til at være det her. Det her kalder man også induktionsantagelsen. For det er så en antagelse, som man så ved, og som man så bruger til at vise det her herover. Så, men lad os prøve, hvordan kan vi få det til at ligne? Jo, det virker som en god idé at lægge n plus 1 til, fordi så har vi allerede venstre sider er identiske, ikke? Plus n er lige med, så plus n plus 1. Det håber jeg, man kan se det der. N, parentes n plus 1. Men det skal vi selvfølgelig også gøre på højre side. Så får vi altså det her. Som sagt, venstre siden er allerede identiske, så vi skal prøve på en eller anden måde at omskrive højre side til at være lige med den højre side herover. Så vi kan se, at der kun er en brøk over, så det er nok en god idé at sætte det på samme brøkstreg. Og hvad gør vi det? Vi finder en fællesnævner, så det virker som en god idé at forlænge det her med 2. Så lad os først lige skrive det her op. n plus 1 over 2 plus 2 n plus 1 over 2. Så sætter vi det sammen. Så får vi n plus 1 plus 2 n plus 1 over 2.
Og så kan vi se her, der er ikke noget plus heroppe, så vi skal faktorisere et eller andet. Det virker så oplagt at faktorisere n plus 1. Så det gør vi. Og hvad står der så tilbage? Jo, så står der n plus 2. Og så er induktionsskridtet altså vist, og sætningen her er vist korrekt for alle naturlige tal. Man kan altså se her, at højre siderne er identiske her nu også, ikke? Så venstre siden var også identisk. Så den her antagelse, den medfører altså, at prædikatet var så korrekt for n plus 1. Næste eksempel. Q. Vi har nok set sætningerne før, ikke? Men Q her kan ikke være 1, fordi så kommer du i problemer med at dividere med 0 her. Så men lad os se, venstre side, det er bare 1 jo, fordi der er 1 plus Q, ikke? Fordi det er bare potensen op til n, og det er bare 1. Højre side, det er så 1 minus Q opløftet i 1 plus 1 over 1 minus Q. Her benytter vi den tredje kvadratsætning. Det er måske ikke lige så oplagt, men det er fordi, at 1 er jo også et kvadrattal, så det kan vi sagtens. 1 minus Q gange 1 plus Q over 1 minus Q, og så går det her ud, og så får vi 1 plus Q også på højre side. Igen, venstre side er lige med højre side, induktionsstarten er vist. Skal vi til induktionsskridtet. Igen, vi skal vise den her medførerpil. Vi arbejder med det herover. Igen kan vi se, at forskellen på venstre siderne, det er altså, at der er blevet lagt Q opløftet i n plus 1 til. Så lad os prøve at gøre det. Der mangler også plus deroppe. Q n plus Q opløftet i n plus 1. Og det er jo så lige med højre siden herover selvfølgelig lagt til Q opløftet i n plus 1. Og det samme i aktieelse gør vi igen. Venstre siden er identiske. Vi skal altså omskrive højre siden til at være højre siden herover for at vise, at det her at induktionsantagelsen automatisk medfører, at prædikatet også er korrekt for n plus 1. Så hvordan gør vi det? Igen, vi ser, der kun er en bryg her. Vi skal altså finde en fællesnævner. 1 minus Q opløftet n plus 1 over 1 minus Q plus, og vi forlænger med 1 minus Q opløftet n plus 1 minus Q over 1 minus Q. Og her så ganger vi så, vi først sætter vi på fælles brøkstræk, og så ganger vi ind i parentesen her, så får vi 1 minus Q n plus 1 plus her 1 gange n opløftet, eller Q opløftet i n plus 1, det giver så bare Q opløftet i n plus 1, og så Q opløftet i n plus 1 gange Q, det vil jo så, uden det minus der, vil det så være Q bare lagt 1 til i potensen, ikke? Så det vil være Q opløftet i n plus 2, men så skal vi huske at minus som er naturligvis. Så får vi n plus 2 over 1 minus Q. Og det her fortsætter bare hernede. Og det her, der kan vi så se, at de to led, de går ud, så får vi 1 minus Q opløftet i n plus 1 plus 1. Og så skal vi lige potensen der, bare for at gøre det helt tydeligt, at den højre side der, vi har vist nu. Så det her, igen, den her sætning medfører altså automatisk den her sætning. Og induktionsskridtet er vist igen, og vi har igen vist sætningen her ved et induktionsbevis. Så det her har jeg taget sidste eksempel med, og det er fra vores rapport. Og det er sådan lidt kringlet, men jeg vil lige prøve at gennemgå det hurtigt igen. Så vi har den her sætning, vi viser induktionsstarten. Altså det her, det er jo så en formel for, når man differentierer den naturlige logaritme. Så f af x her er den naturlige logaritme, det er selvfølgelig vigtigt at understrege. Så vi differentierer en gang. Og der får vi så